og velkommen. Nu er vi i Klampenborg, ikke også, Janus? Og som I kan se i perronen. Perronen var der. Perronen er derovre. Ja, og nu vil Janus lige fortælle, hvorfor det hedder Klampenborg. Jo, altså. Jeg ved godt, hvad historien om Klampenborg og Skotsborg er. En gang var de to store slotte. Det er derfor, det hedder Klampenborg og Skotsborg. Jo, altså. Nu skal du høre. Klampenborg, det var en meget klam borg. Og alle, der boede der, ville gerne over til Skotsborg. Og Skotsborg, det var en stor skodborg. Altså, der var cigaretskod over det hele. De ville gerne over i Klampenborg. Og det, der så skete, det var ikke. Kongerne, de to borg, ikke? De blev sure på hinanden, fordi deres befolkning gerne ville over i den anden borg. Så de skød store, altså Klampenborg, de skød store, jeg ved ikke. Klamme? Nej, sådan nogle stinkbomber efter Skotsborg. Der var lavet sten, som så ikke rigtig stank, for kongen, han var ikke helt normal. Og Skotsborg, de er så lidt klogere. De fyldte nogle sæk op med cigaretskod, og skød dem efter Klampenborg. De er så heller ikke helt kloge, fordi de var jo ikke særlig hårde, vel? Men de var så lidt kloge, fordi de havde puttet en lille bombe ind i midten af de der. Så de ramte hinanden, og så faldt det alt sammen. Alle de der borgstykker, de faldt sammen. Mursten, så stiger stykker. Det var borgstykker. I hvert fald så byggede man så Klampenborg og Skotsborg, de borgstykker. Det er derfor, de ikke er særlig store, de der Klampenborg og Skotsborg. Eller også er det bare fordi, at borgene var usædvanligt store. Men nu vil Kurt gerne lige fortælle, hvorfor. Ja. Janus siger farvel. Ja. Det er egentlig fordi, det er rigtig nok det der med den Klampenborg og Skotsborg, ikke også? Nej, ja. Men det er fordi, at så ret i det, jeg siger. Det er simpelthen fordi befolkningen lover til fra Klampenborg til Skotsborg. Det er simpelthen fordi, der var et rigtig lækkert pizzeria. Men dem i Skotsborg, de var blevet trætte af det pizzeria. Men Klampenborg havde en rigtig klam natklub. Og dem i Skotsborg gerne over på. Og selvfølgelig havde Skotsborg den natklub, men den var jo meget skod. Så den gad man ikke. Så der byttede man. Det var simpelthen på grund af pizzeriet og den klamme natklub. Og så skete det, jeg fortalte prøv at se. Se, der er en der hjort herude, eller dårdyr. Der er også en hjort der. Der er fodbold der. Så er der også nogle dårdyr her. Ja. Og du har zoomet. Rigtig spændende. Sjovt, ikke? Så er jeg også... vi skal have. Ja, jeg er faktisk engang ude på Ærø. Det ved jeg godt ikke har noget at gøre med bjørne eller... Skal jeg ikke lige tage den? Bjørne eller... Jeg mener dårdyr. Men dårdyr og Ærø er det meget. Min mormor har et sommerhus lige ved siden af Ærø. Ærø Natur. Ja, det forstår jeg godt. Min eks bor lige ved siden af Y. Og inde i Y, der er der altså seer. Ej, det er bare sjovt, der kører. Seer? Ja, der kører ikke. Så jeg gik derind og havde en ko. Den der ko, den kunne bare lide mig. Så da jeg begyndte at gå væk fra den, så den der ko, den fulgte ligesom efter mig. Jeg blev lidt bange, så jeg begyndte at løbe. Så løb den efter mig. Det er Skotsborg? Nej. Skal ud nu. Kan du lige filme mig? Fordi jeg skal lige når man tager tas på. Man tager den her, og så tager man den. Vi må skynde os nu, Nora. Janus. Skynd os nu. Kom nu, skynd os. Vi er lige ved at dø. Okay. Så skal hænderne være. Nu er hud. Nu er afskrabet hud fra min hænder. Helvede. Okay, tryk. Døren, den åbner ikke. Så har cirka 0,4 sekunder. Okay. Til at nå ud, okay? Så Noah, vi ses nok en anden gang, ikke? Jeg mener... Okay. 2, 7, vi har kun 0,4 sekunder. Toget kører! Jeg glemte min telefon! Kurt. Fuck! Ej, det glemte min telefon. Ej, det kan jeg godt se. Det er overhovedet ikke den, jeg filmer med. Okay, 2 sekunder. Janus, du er ikke særlig... Nej, det er mig, der er Janus. Kurt, du er ikke særlig spændende, vel? Så 2 sekunder, ikke? Jeg har lige sådan noget, der er lidt mere spændende end Kurt. Nu skal I se her.
Nu behøver jeg ikke høre på hans event klapper. Se, Det er lige så nu meget, kører at toget. han rigtig får en ende, vel? Toget kører nu. Kører toget. Der sidder alle de jagter det lige straks bliver en internet-sensation. Vel? Hey, skal vi filme nogen og lægge den ud på YouTube? Ligesom den her video kommer ud på YouTube. Babe, sådan! Rock and roll! Sådan! Hey, vil du gøre mig en tjeneste? Ja. Spring ud på skinnerne, når der kommer et tog. Okay, babe. Sådan, rock and roll, rock and roll. Bang, bang! Det er godt. Nu vil jeg gerne vise et meget stort stykke kunstværk. Det er et kunstværk. Det er lige hernede. Åh nej, det var ikke lige Hallo. dernede. DJ. Det er min syge DJ. Prøv at høre. De her høretelefoner, ikke? De er så Hey, skal smart. vi ikke sætte os ind i varmen, den der? Nej. Okay, kom, tag den ikke lige. Prøv at høre, de her høretelefoner, ikke? De er så smart, at der er to størrelser. Der er de normale hoveder, ikke? De normale hoveder. Så er der de begge hoveder. Nogle her enormosaurus, ikke? Og så er der de... Satan gjorde nu i hylstøjet. Jeg håber, jeg lagde ned igen. Nå. Så Nora. Hvor satan gjorde jeg det? Hylster. Ja, Nora, hold lige dem. Og hold lige den her. Hold lige den her. I will walk in the street where there are many Fedt. Men plants giv mig and lige dem der, ikke? De out dumme dyr. and Nora, det er mig, det der. buses. The buses. Han er virkelig uspændende, ham der. And there is a man. Prøv at Du se, hvor skal lige vide, du burde ikke... Kurt, du burde ikke søge din fremtid inden for sangens branche, vel? Og som I nok ved, så vores... Men vi har nogle dæknavne. Du er Nora. Og jeg er Emil. Det er dæknavn. Okay. Så ingen ved, hvem vi er. Super Janus. Hvad er det nu, der Emil. Okay, Janus. Kurt. Nora. Jeg kunne Emil. Nej. Nora. Mit navn er ikke... Nej, jeg ved det godt, Emil. Det faldt lidt for... en skraldespand. Lad os se, hvad der er dernede. Namme. Ja, det var min madpakke, men det endte med, at jeg viste det til en af pigerne, og så kastede hun op, og så skulle jeg også... 2 sekunder. Det trænger vi alle sammen til. Nå, men vi slutter herfra. Okay, og det var så... Andet afsnit af Kurt og Janus rejsebureau. Ja, Janus og Kurts rejsebureau. Kurt og Janus rejsebureau. Som jeg lige sagde, Janus og Kurts rejsebureau. Så siger vi det. Ja. Takker af. Ja,